Lige nu sidder vi med to duer. En baby-due og en lidt større due. Lidt større due. Og jeg skal finde den her baby-due ude på marken. Hun skal finde en lille sød rotte. Og jeg føler virkelig, den er tisset på mig. Ej, hvor tykker, det føler jeg. Den har skidt på mig. Ej, det har den på, I tisser. Altså, vi kan godt blive enige om, at babydyr, de er generelt bare virkelig nuttet. Ja, men duen, den var lidt sær, faktisk. Den skidt på os. Ja. Og ikke for at være sådan ond, men jeg vidste ikke, duer var så grimme. Når I hører due, tænker I så sort lille fugl, eller tænker I hvid sådan en brev? De er jo grå. Ja, men jeg tænker sådan en hvid due. Ja, ved du hvad, det er også lige meget.